Jeg synes jo, at børn igennem de senere år er blevet mere urolige, og det forstår man jo godt, fordi vi har en mere fortravlet dag. Faktisk så øjnene også så tunge. De er så tunge, så man måske har lyst til at lukke dem. Den bevidsthed, der ligger i at give børnene nogle små pauser i løbet af en dag, hvor de får mulighed for at mærke sig selv. Så tog drengen stenen med ind. Han malede den i den flotteste farve, han kendte. Og han kom nogle flotte diamanter på den. Det er fordi, jeg synes bare, det er lidt godt, hvis man har noget, man kan slappe af med. Overgangen fra børnehave til skole byder på store ændringer. I skolen skal børn samle opmærksomheden i længere intervaller, og evnen til at være rolig og opmærksom i et miljø med mange ydre stimuli udvikles ikke nødvendigvis af sig selv. Derfor er arbejdet med nærvær i denne overgangsfase i børns liv en rigtig god idé. Vi har fået en anderledes og meget mere bevidst fælles fornemmelse af, hvad det er, vi arbejder med, og hvor vi gerne vil nå hen. På mange måder er børnehuset Heimdal en almindelig integreret daginstitution med 82 børn og 14 voksne. Men de sidste 3 år har pædagogerne bevidst arbejdet med at skabe nærvær, fordybelse og ro. Vi kan se, at rigtig mange af vores forældre synes, det er rart, at børnene, at der er noget ro omkring deres hverdag. For at de voksne kan være nærværende og have fokus på børnene, kræver det, at der ikke er en masse voksensnak imellem de ansatte eller mellem ansatte og forældre, der afleverer. Det, at der er nogen, der lytter til, hvad man siger, og tager det alvorligt og vil bruge sin tid på, også på det enkelte barn, er jo på mange måder en luksus, som man må kæmpe lidt for, fordi vi har travlt, vi har mange børn, og det er nu engang de vilkår, vi har. Så derfor tror jeg, at man føler sig både set og anerkendt i det øjeblik, at man har fokus på mindre grupper og på, at de voksne rent faktisk bruger tiden på børnene. Der er hver dag morgensamling på alle stuer, og sent på dagen en stor, rolig samling med oplæsning, leg og åndedrætsøvelser. Lisbeth laver hver dag til morgensamling en nærværsøvelse med den ældste børnegruppe, girafferne. Vi har en ramme. De ved hver dag kl. 9, der har vi samling, og de ved, hvad vi gjorde i går, de ved, hvad vi skal i dag, og de ved, hvad vi skal i morgen. Hele året arbejder både vuggestue og børnehave med et fælles emne. Det kan være et eventyr, som integreres og tænkes ind i næsten alle aktiviteter i huset. Så skal vi ind til de største børn, girafferne. Og det er jo dem, der lige om lidt skal i skole, og som derfor også oplever, at vi arbejder rigtig intensivt med det samarbejde, vi har med skolerne og med de andre institutioner, og med de overgange, som der naturligt kommer i deres børnehaveliv i forhold til det at starte i skole. Nu er det faktisk sådan, at nu skal vi have noget tøj på, og så skal vi ud i haven, og vi skal ud og finde en sten. Så nu må I rejse jer og gå ud og tage en jakke og nogle støvler på. Nu går vi ud i haven, og derude skal I finde den sten, som er en ganske særlig sten. Den, som I synes er den aller flotteste og aller sejeste sten. Ja, jeg har fundet en blå sten. Skal jeg så tage den? Når man har fundet den, så går vi sammen ind, og så får I den maling, den farvemaling, som I selv vælger, så I gør det til en magisk sten. Så får du den der,
Og så får du den her. Og så er det dig, Jeremias. Hvad for en vælger du? Hvad for en af dem? Ja. Den der. Hvad siger Mille? Hvad kunne du tænke dig? En bul? Lang tid før vasken er færdig. Nej, det er rigtigt. Kan du skrive dit navn? Kan du skrive dit navn på papiret, Silas? Ja, Silas. Tak. Armene de ligger helt tunge på gulvet. Og benene er helt tunge. Og hovedet er helt tungt. Der var engang en dreng. Han gik ude på legepladsen. Pludselig en dag, så fandt han en sten. Det var faktisk en magisk sten. Fordi den kunne faktisk tale til ham. Hey, sagde stenen. Se mig, jeg ligger her. Wow, sagde drengen. Hvor sejt. En sten, der kan tale. Så tog drengen stenen med ind. Han malede den, og han kom nogle flotte diamanter på den. Hvor godt, sagde stenen. Nu er jeg altså bare noget helt ganske særligt. Prøv at lægge dig ned, sagde han. Den ligger jo på maven, som er, skal vi sige, meget centralt sted på vores krop. Og den her sten, når den så taler, så bliver den jo nærmest lidt levende i det. Og når den hjælper os med at trække vejret, så kan man jo også se rent fysisk, hvad der sker med stenen. At den hæver sig og sænker sig. Så den hjælper dem jo helt ned til maven. Og se, så løfter jeg mig. Luften skal helt ned. Min mave, den bliver så stor, så stor, så stor. Og prøv at tage luften ud igen. Når vi så er færdige med hele den seance, så bruger jeg altid tid på at snakke om, hvad var det, du tænkte på? Så alle får muligheden for at fortælle om det, de har oplevet med sig selv. Nu lægger vi vores sten op i kurven igen. Ja, det er godt. Sådan. Sådan. Det her, det er jo en ganske særlig sten. Så hvad kan den her sten mere, end at hjælpe os med at trække vejret? Tænke gode tanker. Den kan hjælpe os med at tænke nogle gode tanker. Hvad kunne det være for eksempel? Tænk på sin gode ven. Det er rigtigt, man kan tænke på sin gode ven. Og hvordan kunne man tænke? Hvad kunne man så tænke, når man tænker på sin gode ven? Og tænker på sin bedste ven. En af sine bedste venner. Og få den tanke med, hvad er det, jeg kan gøre for min bedste ven? Hvordan kan jeg gøre noget godt? Og hvornår bliver jeg glad? Så den her følelse af at kunne give noget godt til et andet menneske og modtage noget godt, den har jeg meget ofte med. Man savner sin hund. Eller man savner sin hund. Eller kat. Hvis nu man så savner sin hund eller kat, hvad kunne man så gøre i sine tanker?
kunne gå hen til. Det er det, man kunne. Hvad vil man så gøre i virkeligheden, hvis man savnede sin hund? Hvad vil man så gøre? Så kunne man kramme den. Det kunne man gøre. Kan man også gøre det, når man tænker det inde i sit hoved? Ja. Vi skulle bare finde en. Så skulle vi bare male den og pynte den. Det er fordi, den skal være magisk. Det er, hvis man prøver at vente i lang tid, indtil der stadig er maling på, så kan godt finde på at lave noget magisk. Den kan også nogle gange hjælpe med at tænke på sin bedste ven. Så vi kan tænke nogle gode tanker og trække vejret. Det er fordi, jeg synes bare, det er lidt godt, hvis man har noget, man kan slappe af med. Hvem er han under overfor? For Tumle. Jeg troede ellers, at han var ven med Tumle, ligesom Ejle. Det, at hele institutionen arbejder med det samme emne i et helt år ad gangen, giver mulighed for fordybelse hos både børn og voksne. I år er emnet eventyret Den Lille Havfrue. Se havfruen. Ja, hvad hedder havfruen? Hvad hedder hun? Bare havfrue. En havfrue, ja. Hvad har havfruen her? Nogle arme. Har nogle arme. Her skal de sidde. Ja, det kan sådan lige se hendes skulder her. Det handler jo også om, at der ikke bare bliver sagt nej, fordi man laver 3 streger på et stykke papir, men at man arbejder med at gå hen og se, hvad er det, du ser? Jamen, har hun ingen øjne? Har hun ingen hænder? Har hun ingen fødder? Denne her havfrue. Jo, det har hun faktisk, men hvordan ser de så ud? Hvad farve er de? Og hvad er det for en stemning, der er her? Ser hun ked ud af det? Ser hun vred ud? Ser hun glad ud? Jo mere nærvær man har, jo mere er man også i stand til at kunne aflæse andre og sine omgivelser. Og det kan vi faktisk også se afspejler sig i nogle af børnenes meget fine malerier. Fire fingre har hun. Der. Hvor mange fingre har jeg her? 1, 2, 3, 4, 5. Tror du også, at Ejle har 5 fingre? 1, 2, 3, 4. 4 fingre kan man se her. Hvor mange fingre har jeg så? 1, 2, 3, 4. Hvor er den sidste finger henne? Der. Den var om bagved. Så er det rigtig vigtigt at hjælpe og guide dem i de situationer. Så det hele ikke går for hurtigt, men at man faktisk kan gå i fordybelse og opdagelse, også på et billede eller på noget, man frembringer rent kunstnerisk. Og det giver en meget større tilfredshed og også en større følelse af ejerskab bagefter. To store. Ja, 2 store øjne. Og 6 ben. Hvor mange store kløer? 2. 2 store kløer. Og der er en lille pels. Hvad? Hvad er det, du skal male med? Fundamentet for at arbejde med ro, fordybelse og nærvær med børnene er, at den voksne selv arbejder bevidst med eget nærvær. Jamen for mig har det jo også været en lang proces at nå hertil. Det har det. Altså en lang rejse af dels menneskelig erfaring, selvfølgelig, kombineret med en masse kurser og litteratur. Det handler meget om, det er, hvordan man som den voksne agerer. Hvordan man gør som voksen, når man er sammen med børnene. Det er egentlig kernen i det hele. Vil du have noget vand?
Krabbet op. Og det er mig, det er tilbage der. Jeg er heller ikke noget. Det at bruge langsomheden er en kæmpe fordel. Både med sin krop og bevæge sig langsomt, men også i sin stemmeføring. Det at dæmpe sin stemme gør, at børn de automatisk bliver interesseret. Så opmærksomheden, den bliver meget nemmere at få, hvis man sænker stemmen. Det handler meget om at være sig selv i relationen. Det, at man møder barnet med sin åbenhed og sin nærværhed. Det skal man plads til sig selv til at være i relationen med barnet. Men man møder jo også, eller barnet møder så også en voksen, som er troværdig. Den gruppe, som jeg har nu, en stor gruppe på 17 børn, hvoraf der er mange drenge, og det er nogle sådan nogle fysiske drenge. Der kan jeg mærke, at det er en stor hjælp til dem. Når det for eksempel før samling har været ude at lege og været ude at slås og bygge huler. Så for ligesom at være parat til at tage imod den samling, som vi nu skal ind i, hvor vi så starter med at lægge os ned og høre musik, og hvor jeg fortæller et eventyr, gør, at de falder helt ned, mærker sig selv. Så når vi slutter den her lille seance af, så er de bare, så kan jeg mærke, at de er meget mere modtagelige, og de er meget mere i sig selv, og meget mere opmærksomme. Og det i sig selv, tænker jeg, det er en stor værdi, fordi de her børn har netop brug for, det er jo nogen, der skal i skole til sommer, så det er en stor værdi for dem at være klar parat til det. Det har jeg oplevet noget nærvær og giver jo selvværd. Og det at have selvværd, det gør, at man bliver i stand til at mestre mange flere situationer i sit liv. Man kan bedre give noget til hinanden og dele ud og blive i stand til at løse nogle af alle de konflikter og problemer, der er på sin vej. Eksempelvis, hvis nogen spiller noget eller taber noget, jamen, så kan man hjælpe hinanden frem for fluks og kalde på at få hjælpen udefra. At mestre sit eget liv, det kan man jo gøre på rigtig, rigtig mange måder. Vi voksne, vi vil så gerne hjælpe børn. Så vi nogle gange glemmer i vores fortravlethed at give børnene plads til selv at prøve, og selv få lov, og selv få sine egne erfaringer. Når man kan lytte lidt mere til sig selv og have fokus i længere tid, så giver det også et overskud, som er rigtig nødvendigt, når man skal lære også abstrakte ting og indtage ny læring og viden. Og det betyder alt for at kunne tilegne sig mere viden sidenhen. Og at man også har sig selv og sin egen person med i det, man lærer. Det er 2. Kan du se, hvad det er for nogle dyr? Flodheste. Jeg synes, vores børn er blevet rigtig gode til at fordybe sig. Og når de er færdige med et forløb, og jeg beder dem om at finde en ven, og selv gå i gang med noget, så gør de det. Og de har udviklet en mægtig god koncentration, som, synes jeg, er guld værd for at kunne være i skolen på de vilkår, der nu er brug for. Kan du ikke godt spille med venner, at vi er til skolegiraffe? Skal I i skole til næste år? Ja, til næste sommer. Ja. Er det lige herovre?
Jeg skal gå på Dagmarskolen. Jeg skal gå på Askerskolen. Og Cody skal også gå på Askerskolen. Hvor skal de gå? Jeg skal gå på Bertelsskolen. Okay.